Claus Bruun Jørgensen tilbage i den gymnastiksal, som du havde så meget. Min yndlingssal. Ja, og det blev akkurat lige så svært, som jeg havde regnet med. Jeg vil så sige, jeg synes ikke, jeg kan klandre mine spillere for, at de mistede noget koncentration eller noget på grund af hallen. Jeg synes, de var klar, og det fik de bevist hele vejen igennem. Var det en direkte konsekvens af den lille overhaling, de har fået? Det ved jeg ikke. Altså, man skal passe på med at lægge for meget i, hvad man selv siger engang imellem. De har fået overhalinger før, hvor der ikke er sket en skid. Jeg tror også, det handler om deres egen stolthed, heldigvis. Og det får de vist i dag, at de to pletter, vi sådan havde siddet på os, og især den i Lemvig, den fik vi vasket af det. Jeg vil sige, som udenforstående at sidde og kigge på kampen, så da I var foran 7-0 efter 14 minutter, der lignede det i hvert fald, at der var nogen, der havde taget lidt stof til efterretning. Det var nemt, det er der ingen tvivl om, at de havde, og det var helt bundet. Og så er det jo sådan lidt det der med, at så ved man godt 7-0 på et eller andet tidspunkt, så knækker der en lille smule. Jeg synes, det der var positivt, det var, at vi faktisk spiller fint efter det første kvarter også, hvor at Skanderborg begynder at komme ind i kampen igen, men vi brænder, og det har lidt været temaet, det var det også oppe i Lemvig, at vi brænder ufattelig mange 100% chancer, eller i hvert fald store chancer. Fordi at havde vi ikke gjort det, så havde vi højst sandsynligt også vundet kampen uden problemer. Hvad siger du til Skanderborgs præstation? Nu fik du sådan lidt, næsten to hold at se, et før pausen og et efter pausen. Ja, jeg vil sige, man kan jo godt se, at der er kommet nogle flere af de skadede spillere tilbage. Altså, det er et ungt og talentfuldt hold. Rasmus Kogård, som kommer ind og sætter tempo, skyder fornuftigt. Andreas Weber kommer ind i anden halvleg og skaber problemer i kontrafasen. Så det er et hold, man skal passe på. Altså, nu er jeg glad for, at vi har fået overstået den her pokalkamp på et tidligt tidspunkt i forhold til de her skadede spillers comeback. Fordi jeg tror, det er et hold, der bliver stærkere med tiden. Der er meget potentiale. Vi skal jo herned igen. Ja, desværre. Jeg glæder dig ikke. Jeg glæder mig aldrig til at komme til Mortenbøger. Vi ses senere på sæsonen. Det gør vi. Og i øvrigt, tak for det flotte potteri. Meget flotte skud. Der var mange af mine spillere, der ikke havde set det skud før, så det var til stor hjælp for mig, så jeg kunne vise, at jeg faktisk havde spillet hopbold en gang. Velbekomme.